Man kann auch mal ein Mess hin mit Handwerk reden kommen. Hallo. Hallo. Ja, zack. Oh. Det her er en løbesport. Stil dig på basen og start nedtælling. Jo hurtigere du når frem til mållinjen, jo flere penge får du. Jamen det er så i orden. Okay, kom så. Sker der lige der? Okay. Hele mand, det var hurtigt. Sæt din samlede skruer på det pointtavle. Nu er spændende, om det er nok point. Det er han stadig er glad. Badabadab. 44%. Det er ikke helt så godt som før. Nå. Men det går nok. Så længe jeg får lov til at fortsætte, så er jeg godt tilfreds. Og det gjorde jeg. Til hele to. Du blev skabt til de her udforskende umuligheder, gjorde du ikke? Jo, selvfølgelig gør jeg det. Videre og fremad. Lad os se, hvad der er i vente derude. Hvis du har en kreativ kløe, kan du jo udsmykke din kapsel med alle de klistermærker og det pynt, du har samlet. Nej. Bare tryk på tilbage. Ja, nej, det prøver jeg ikke. For at forlade kapselcomputeren. Nå, det er okay. Da Vinci kan godt vente lidt. Det er fint nok. Jeg vil gerne spille videre. Jeg håber, du øver dig med din gribekrog til den her. Øv. Så lad være med at få stød. Det hjælper ikke på møder. Og der er kortslutninger. Hvordan er der ikke noget, der mangler der? Nej. Okay, der er lige lidt mere her. Arkitektur, bevoksen, dekoration, farver og krop. Tekst. Ansigt. Kameraskabeloner. Funktioner. Okay, jeg tror bare, vi hopper videre. Kom så. Jeg er stadig her i området. Hallo. Hvordan skal jeg komme derover? Chok. Hvorfor kan jeg ikke komme så højt op? Whatever.
det er fint. Fint med dig. Øj, chok. Der var så ikke lige nogen til at redde mig der. Kan man... Jeg styrer ikke det der, gør det. Det er fint nu. Undskyld. Oj. Der er desværre en lille kortslutning her. Okay, jeg tror virkelig, jeg er soks til det spil her. Det er ikke... jeg er bange for. Det må jeg undskylde. Jeg synes også, det er sådan lige lidt... sker ikke så voldsomt meget, så skal man lige snakke om. Der sker selvfølgelig en masse mærkeligt, men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige omkring det. Det er sådan meget... random. Der skulle jeg ikke hen. Det er svært det her. Det her går nok. Man skal altså bruge alle de her. Jeg tænker bare sådan efter lang tid. Det er sindssygt mange klistermærker man har. Det må jo seriøst være svært. Og finde ud af hvad man skal bruge. Lige lidt for hurtigt. Banelink. Hvad det sagde noget? Okay, det var dumt. Samarbejdsområde over os. Du har brug for mindst en ven for at gennemføre det. Jeg har ingen ven. Hvad gør man så?
Jamen, så kan du spille det hurtigt og slutte, hvis det er rigtigt. Det er. Han behøver måske ikke at gennemføre det der bane, halløjse. Og man behøver en ven. Come on. Kom nu, far. Ej. Sådan der. Godt klart, du gamle. Du er en sands svingkonge. Hvor står du på Da Vinci's dumdristighedstabel? Kan du ikke få det afsløret med min tapperhedsprøve? Det kan jeg da godt, hvis der er en gennemført. Hvad er det med tapperhedsprøve, det der gør? Nå, pas. Du er der næsten, men dit medlem